Dream, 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 dream. Men altså Søren, jeg ville jo bare så gerne prøve at spille en rigtig rolle, ikke? Ved du hvad, det kan jeg da også godt forstå. Du er også ved at være gammel, så selvfølgelig skal du det. Og din karriere er jo ikke rigtig kommet i gang endnu. Men ved du hvad, dengang du spillede Guldkaramel, der var du sjov. Tak. Ja. Og ved du hvad, hvis du får den her, ikke, så er det et kæmpe skridt op ad stigen. Og det vil jeg jo simpelthen så gerne, altså. Annette, ved du hvad du skal? Du skal være vores nye marcipanbrød. Og værsgo, Annette. Annette, kan du prøve at være lidt tykkere? Jeg har lidt svært at høre. Hvad siger du? Jeg har svært at høre. Kan du tale lidt tydeligere? Det er jo fordi, at jeg havde forestillet mig, at du var lidt tykkere. Ikke? Du skal jo være et marcipanbrød. Ikke? Så prøv at spille maven ud nu. Ikke? Mere fedme. Ja, mere frem. Kom så, mere. Mere. Mere ud. Kom så. Du skal slet ikke tænke på at være sexet overhovedet. Det kommer helt af sig selv, når hesten sætter i gang. Sætter I gang? Så tror jeg, vi er klar. Kasper, jeg føler mig lidt nøgen her. Hold nu kæft, det bliver skide godt det her. Kom lige med mig, hun skal have lidt mere på røven. Sådan der. Perfekt. Godt. I'm back in the saddle again. Dream. My woman from Tokyo. She's so good to me. So, it's nice to meet you, Mr. Ollerbeck. It's okay if maybe I call you Olan? Oh my God, I see you have big cock. It's very beautiful cock. I like all kinds of cocks. I like old cocks, I like new cocks. Maybe I see your cock, I like see. Annette, for helvede, jeg kan godt se, det er dig. Jeg vil bare så gerne have en rolle. Her på Zentropa, der har vi brug for noget, der er meget, meget mere dyrisk. Yeah! Jeg kan også gø. Og gokke. Imponerende. Gee whiz, I'm dreaming my life away. A dry martini, please. Shaken, not stirred. Merci. Hello. Hello. So, how do I get the part? Well, first of all, it's the body. You have to move like a Bond girl. Oh, yes. Maybe we better try the face. You have to have an expression that is sexy. Make one dream come true. You only live twice. Yeah, well, that's better. You're getting there. Thank you so much, Mr. Bond. It's more, actually. Roger. The important thing is you have to believe in it. Cheers. Dream, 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 dream. Så var det hele bare en drøm.